Skyd ham der for helvede. Skal det være så svært? Jo, det kan det faktisk. Det er smukt. Skyd ham der. Hurtigere. Og han skal lidt hurtigt. Wow. Jeg tror, jeg fik med for det. Alle de mænd, der ser det her, føler smerten. Au. Og jeg har mange flere skud, end du havde. Okay. Det må gøre ondt. Slå af. Han siger han. Jeg hørte det ikke. Watch out. Nej, jeg synes, det er butts out. Butts out. Jeppe, den der til så mere, den bumte der tilbage igen. Ja, jeg skal nok overleve. Nej, det sidder ikke, fordi det hele springer i luften. Ja. Når du overlevede derom. Jeg er bange for, at det kun vil blive ramt af, hvis du skyder. Så skyder den ene, lader den anden. Skyder den anden, lader den ene. Kom nu, tøsedrengen. Løb, det er en krig. Inden så dør du. Nå, nej. For langt væk. Jeg skal fandme hæve. Og han skulle også lige holde der. Ondt. Suffer, my friend. Pain is my enemy. No. You wanna stop. Hvad laver du? Okay, jeg tror lige, det er skyd. Så skyd den der. Suga. Granat. Kast en granat. Så jeg er det længere tid. Jeg har ikke 15 sekunder mere end dig. Hvem sagde du var langsom? Var langsom. Husk, der kommer nogen bagfra. Altså, det er ikke dem der skyder dig. Kan du huske dem bagfra? Det er nok.